Hvor jeg er glad for at være her i dag. Tre danskere, der har lavet en herlig og smuk kollektion af vin. Mm-hmm. Ja. Det har været en lang proces. Det har det. Ja. Vores vinmarker kommer jo ned fra Narbonne. Ikke så langt væk fra Middelhavet. Og jeg synes godt nok, Claus, at du har formået at blande de helt rigtige druer i vores vinmarker. Man kan jo lidt, man er uddannet kok. Nej, ja. Ja, det var lækkert. Jeg synes, det var en stor fornøjelse, at jeg stod her i det her lille bitte køkken sammen med min kone. Ja. Og vi havde sådan et Zoom. Mm-hmm. I sad nede i Frankrig, og I har sendt det her råvin op, hvis man kan kalde det det. Mm-hmm. Og så, ja, og så havde vi sådan nogle små glas, og så stod vi og sagde, prøv 30%, prøv det, prøv din og den, ikke? Og så da vi rammer, specielt på den røde 70-30, altså nu siger jeg bare noget, ikke? Jeg tænker bare, jeg kan jo, jeg ved godt, at vi snakker fransk vin, men jeg synes sgu lige pludselig, at det smagte sig så gaja, sådan en ung, så tænkte jeg, det her, det er fandme vildt. Ja. Og den var bare smuk og smuk, og så lukkede vi det ned, og vi havde det hvidvin, og tænkte os, at de var super gode, smagte på mange ting. Og da I så på et tidspunkt sender vinen op til os, og jeg står hjemme i mit køkken, så tænker jeg, jeg er jo lidt bange for det, ved, når man sidder nede i Grækenland, ikke? Og man tænker, ja, ja. Jeg drikker en hvidvin, og tænker, hold kæft, hvor den god den er, mand, den skal vi have 20 kasser, ikke? Den skal jeg fylde hele bagagerummet. Ja, lige præcis, og så kommer hjem, og man sidder derhjemme i sin egen stue, og det er pisse koldt, og man tænker, men den her, da vi åbnede dem, både hvid og rød, vi var sådan lidt, wow. Og så tror jeg, vi skrev sammen. Det gjorde vi. Ja, hvor du skrev, at... Det ja, det var det. Ja. Og, så, og nu får jeg gåsug igen, for jeg tænkte, du havde skrevet til mig. Ja. Nu har jeg fået vinprøve, og tænker, åh gud. Ja. Altså, det er jo, går det eller går det ikke? Og der var jo. Du sgu også meget glad i. Jeg er jo meget glad, og især fordi, at det jo det rammer så bredt, som det gør. Altså, det er lækkert, det er fyldigt, og det er jo begge vin, der er det smagfulde, runde og bløde. Og det er jo virkelig det, som vi faktisk godt kan lide her i Danmark. Ja. Altså, det er jo fyldig vin, som har noget at byde på, og ikke skiller sig ud i alle mulige retninger, men som virkelig bare er pleaser-vin, som vi siger. Ikke? Ja. Den hvide var jeg, som jeg smagte først, altså rigtig begejstret for, fordi den er bare sprød, rund, og sådan lige har den der fedme, men meget crispy. Mm. Og den røde, jeg er også vild med blendet. Ren grenache kan også noget, men det kan også godt blive for meget, faktisk. Hvor det her blend her, det giver lige sådan den der tilpas, hvad skal man sige, blødhed og lige... den helt rigtige syre og så videre. Ja. Så jeg glæder mig vanvittigt meget til at sælge det til herre og fru Danmark. Ja, det har jo virkelig været holdarbejde, ikke? Kan det man sige det. Teamwork. Ja, det har det. Ja, hvor du står med vin med mere og har eneforhandling i Danmark. Yes. Ja. På de her vine. Og Claus har simpelthen konkurreret og formået at lægge en stor mængde kærlighed i det. Og så har du lavet nogle fantastiske madretter. Ja. Der passer til. Jeg har lavet nogle enkle retter, altså for at sige, til hvidvinen har jeg jo serveret sådan en gang stegt laks med sådan en peberfrugtsalsa, eller peberfrugtsalsa, og så en lækker yoghurt eller skyr, du ved, og så der babadums, hvor jeg sådan ligesom, hvad skal man sige, blander verden, for det synes jeg også er på tide, vi gør det, ikke? Ja. Og så rødvinen, der er jo simpelthen lavet en kokovang, og så på, sjov på etiketten, har jeg jo skrevet ind i her, at du bruger lige en flaske hvidvin, og så tænker man, den der er rød. Ja, lige præcis. Du kan vælge at lave den hvid eller rød, altså, og i sommerperioden, forperioden, er måske rigtig godt at tage en hvidvin. Og når de fleste vælger at lave en kokovang, så tager de jo selvfølgelig rødvinen. Ja. Og det jeg gerne vil med, det er, hvad jeg gerne piger for, at jeg tænker, jeg har taget en rødvin, der står hvidvin. Det skal vi da prøve en dag næste gang. Så sidder man der og spiser sin kokovang, der er rødvin, og man tænker, hvor er det lækkert, ikke? Og i kokovangen har jeg puttet perlebyg og mandler og ting. Så lige så for at løfte den lidt, ikke? Og gøre den lækker. Der er selvfølgelig også smør og bacon og alt muligt andet godt i. Men retterne er jo, altså afspejler også meget godt vinene. Det er også nogen, der er noget fylde og noget kraftige, ikke? Mm. Også noget fedme i. Mm. Og det er jo, fordi vinene kan bære og måle op mod det, ikke? Altså, så... Og så kan man også bare sidde og drikke det. Altså, det kan jeg også. Det gjorde vi jo i december. Klart. Og det er jo tre danskere, der har lagt en masse kærlighed i nogle franske druer, synes jeg. Ja. Og på den her brochure, der kan man så også scanne en QR-kode. Ja. Og så kan man opleve Claus og alt hans kærlighed. Yes. Og få den oplevelse med hjem. Ja. Og lave den rigtige mad til vinen. Præcis. Og det, synes jeg, rammer meget den kærlighed, vi har lagt i det her projekt. Ikke? Jo. Og vi har også udvalgt meget få druer. Mm. Altså det, man kalder den der grønne høst, hvor vi har taget mange druer væk fra vinstokken. Simpelthen for at få flere aromaer i det, og for at få kærlighed i det. Så det har været en fantastisk oplevelse. Og nu glæder jeg mig til, at danskerne skal smage. Vi glæder os til at få det ud over rampen. Og dem, vi har serveret det for, har jo været ganske imponeret. Ja. Så... det glæder vi os til. Og det er også sige, det er jo ikke nogen dyr vin, vel? Nej, det er det ikke. Det er sådan, at alle kan komme ned hernede. Lige præcis, det er det også, ja. Og der går vi også imod det der sådan... Ja. Vi vil ikke... Nu sagde du selv, vi er i Frankrig og så videre.
Men altså, det moderne fransk vin, ja, ja, som jo i den grad både prismæssigt, men også smagsmæssigt, ja, ikke kan sammenlignes med, ja, med, nu siger vi, gammeldags vin. Ikke? Jeg glæder mig helt vildt. Det gør jeg også. Det er små bambini, ja, ja. Det er super meget kærlighed. Ja, det er. Det er et super produkt. Tak for det, kære venner. God for tak selv. Vi glæder os til, at I kommer tilbage og siger, jeg skal lige have en flaske mere. Ja.